Og så skal vi til Æbelø, hvor flere velmenende organisationer er røget i totterne på hinanden om øen. Den ligger nord for Bogense på Fyn. Sagens kerne er, om vi skal have fri adgang til øens uberørte natur. Vi var med, da de stridende parter tidligere på dagen indtog øen. Uberørt og smuk ligger Æbelø 10 km nord for Bogense på Fyn. I dag blev øen dog invaderet af Naturklagenævnet, der sammen med Skov- og Naturstyrelsen og diverse naturorganisationer ved selvsyn skulle tage stilling til, hvor uberørt Æbelø i fremtiden skal have lov til at være. Står det til ejeren en privat fond, er der ingen tvivl. Vi synes, det er en helt logisk konklusion. Når man har urørt skov, så skal man også have et stykke urørt kyst. Stridens æble er spørgsmålet om den offentlige adgang til øens nordkyst, som ejeren sammen med Fyns Amt og ornitologerne ønsker lukket for publikum. Hvis menneskene bare tager bare et skridt tilbage og lader nogle dele af øen være i fred, så er der chancen for, at der kommer nogle store oplevelsesmuligheder i form af forskellige fugle og et rigt dyreliv. Den holdning deler Danmarks Naturfredningsforening ikke. Vi synes ikke, at man bør lukke en del af øen for offentligheden. Og det er ud fra den betragtning, at hvis man tillader det her, så kan det tillades andre steder. Og skabe en præcedens, så der også bliver lukket kyststrækninger andre steder. Men ornitologerne mener, at trafik på hele øen giver dårligere muligheder for eksempel at trække havørne til. Samtlige ynglende store rovfugle i dette land, praktisk taget samtlige fiskehejrekolonier, de er beliggende i private skove, hvor man ikke kan færdes overalt. Ja, men altså, det er jo lidt af en påstand. Der er jo kommet mange sjældne fugle tilbage til Danmark i de sidste år. Også steder, hvor der er offentlig adgang. Så den tror jeg ikke helt holder. Det bliver nu op til Naturklagenævnet at afgøre, hvem der skal tage størst hensyn til. De store rovfugle, der måske i fremtiden vil yngle på øen, eller de cirka 400 gæster, der hvert år sejler eller vader ud til den sidste rest af uberørt natur i Danmark. Naturklagenævnets afgørelse bliver først truffet senere på sommeren. I Afghanistan vil det fundamentalistiske styre tvinge ikke-muslimer til at bære særlige kendetegn, der viser, hvilken religion de tilhører. Taliban-styret tvinger allerede nu kvinderne til at gå tilsløret og mændene til at gå med skæg. Barberen har ikke meget at lære. Så godt som hele befolkningen er muslimer. Der er ingen kristne, og der er heller ingen jøder i landet. Så fundamentalisterne slipper for at spekulere over, hvilke kendetegn de skal bære. Men der er hinduer, ganske vist kun lidt over 5.000, og de skal i fremtiden bære en klædedragt i en bestemt farve, der identificerer dem som hinduer. Hvilken farve har talibanerne endnu ikke fundet ud af? Talibanstyret har lagt sig ud med stort set hele det internationale samfund med sin fundamentalisme. Især på grund af dets behandling af kvinder. De har ikke krav på nogen uddannelse. Pigeskolerne er nedlagt. I dag undervises der kun drenge. Alligevel findes der nogle få pigeskoler, men kun i al hemmelighed og under stor risiko for lærere og elever. Mennesker må ikke afbildes, og i marts vakte det internationale opsigt, da Taliban-styret sprængte den før islamiske kulturarv to kæmpestore Buddha-statuer i luften. Den internationale isolering har fået landet til at synke ned i den dybeste fattigdom. Borgerkrig og langvarig tørke har fyldt flygtningelejrene, hvor kun nogle få nødhjælpsorganisationer får lov til at arbejde. Næsten hele den muslimske verden tager afstand fra talibanernes udlægning af Koranen, fordi den skader islams internationale omdømme. I Rusland er der forsigtig optimisme, fordi vandet i floden Lena er begyndt at falde en smule. Indbyggerne fortsætter med at flygte fra byen Jakutsk, men nu håber myndighederne, at den værste fare er drevet over. Vandet er nemlig faldet nogle få centimeter. For et par timer siden var vandstanden 9 meter over normalt niveau. Nu er den en anelse lavere. Indbyggerne håber, at vandet når at falde så meget, at en flodbølge, der ventes i nat, ikke oversvømmer byen fuldstændigt. Den israelske ministerpræsident Ariel Sharon opfordrer her til aften palæstinenserne til en gensidig våbenhvile. Det er Sharons første officielle reaktion på Mitchell-rapporten, der kom i går. Sharon roser rapporten, men afviser kravet om et fuldstændigt stop for jødiske bosættelser, og dermed tyder intet på, at rapporten i realiteten ændrer på den kritiske situation i Mellemøsten.
Ukraines præsident Leonid Kuchma udnævnte i dag en af sine loyale støtter til ministerpræsident. Det vil dog næppe lægge en dæmper på kritikken. Dele af oppositionen i hovedstaden Kiev overvejer at gribe til våben mod præsidenten. De mener, at han har bragt Ukraine i en dyb økonomisk og politisk krise. Billedet af præsident Kuchma står stadig fremme i ministerier og på offentlige kontorer. Men når man kommer ud blandt befolkningen, er han ikke længere en populær mand. Jeg lige for ham ikke голосовала. А кто у нас может быть лучше? Тоже не знаю. Ну Кучму явно надо кем-то заменить. Kuchma vandt præsidentvalget forrige år med vestlig støtte. Siden har han vendt sig mere og mere til Rusland, mens Vesten har stoppet støtten og kritiseret hans enevældige styreform. Kuchmas administration er større og mere magtfuld end landets parlament. Og at hans vagter er nidkære, fik vi at mærke, da vi ville filme præsidentens gigantiske hovedkvarter. Низко интеллектуальное и бездуховное руководство страны привело Украину на грань вот политического и экономического кризиса. Krisen tog for alvor fat, da hemmelige båndoptagelser fra præsidentens kontor dukkede op. Optagelser, der indikerede, at Kuchma havde beordret en kritisk journalist fjernet. Journalisten forsvandt, og senere blev hans lig fundet i en skov uden for Kiev. Men trods alle skandalerne og Kuchmas manglende popularitet, bliver han svær at komme af med. Первое, что мы делаем, это мы пытаемся организовать проведение референдума в стране по народной инициативе. Референдума, на котором люди просто смогут сказать нет президенту, но сказать нет настолько убедительно, чтобы он уже не смог сохранить свой пост. Параллельно в парламенте мы готовим проведение процедуры импичмента, то есть начало этой процедуры. К сожалению, по украинскому законодательству довести до конца эту процедуру практически невозможно, очень сложно. То есть законодательно она не обеспечена. Visse dele af oppositionen er efterhånden blevet så frustreret, at de er parate til at bruge vold. Остается только один метод это противостояние. То есть если Запад отходит, тогда начинается вооруженная борьба против России и режима бандократии Кучмы. Et ukrainsk flyselskab reklamerer med hurtig direkte forbindelse mellem Kiev og København. Men i virkeligheden er afstanden mellem Ukraine og Vesten blevet større under Kuchma. Og hvis den afstand skal mindskes igen, skal Ukraine bevæge sig i en anden retning end den, som Kuchma har vist. Og der er bebudet flere demonstrationer i Ukraine mod præsidenten de kommende dage. Og så skal vi herhjem, hvor der er stjerneparade på Aarhus Stadion i aften. En række fodboldkendisser stiller op til en kamp, der skal skaffe flere midler til børneafdelingerne på landets hospitaler. Idémanden er en far, der selv har prøvet at stå på hospitalet ved sit barns sygeseng, og nu er han reddet 2 år ud af kalenderen for at samle penge ind. AGF mod fodboldlandsholdet, og så suppleret med et par kendte fodboldpensionister. Det var aktørerne i aftenens velgørenhedskamp i Aarhus. Hvem holder du med? Michael Laud. Det er ham, du holder med? Ja. Ved du også, hvad penge skal gå til? Et eller andet børn eller noget. Bare tag mig med, så ser jeg godt ud. Jeg er godt ved med i dag. Det er stor dag. Og her er manden bag den idé, der skal skaffe børnene på landets sygehuse bedre forhold. Vi har selv haft et barn på hospitalet. Det var det, der startede. Det viste sig heldigvis, at der ikke var noget alvorligt i vejen, men hun var indlagt i et par døgn, og det fik mig til at se i hvert fald, at der var et behov for, at der skulle hjælpes til. Fordi man mangler udstyr, man mangler legetøj, der mangler at blive malet, der mangler masser af ting på en børneafdeling. Først og fremmest er det underholdning for tilskuerne, og det vigtigste af alt, at der bliver samlet nogle penge ind og går til et godt formål. De folk, som har stået bag det her, har arbejdet mange timer på det her. Altså det vil være synd og skam, hvis vi ikke vil støtte det, og jeg synes, at du kan se på dem, der er kommet i dag, at det er noget, vi bakker fuldt om. Kampen vil blive fuldt op af andre initiativer. I første omgang går overskud til blandt andet børneafdelingen på Skejby sygehus. Er det ikke et paradoks, der skal en privat indsamling til at skaffe jer det udstyr, I mangler? Jo, det kan man godt sige, at det er, men jeg vil sige, at det vi får mulighed for, det er at lave en serviceforbedring over for især forældrene til for tidligfødte børn. Det er sådan, at hvis ikke vi får den her scanner, så er den lægefaglige kvalitet stadigvæk i orden. Dags, min ven.
Idémanden har taget 2 års orlov fra sit job i SAS og får løn af foreningen, og han var godt tilfreds. Vi regner måske at få en omsætning på 2 millioner i dag. Men vi mener helt sikkert nu at vide, at der er penge til den scanner, vi har gået efter, til 400.000 i hvert fald. Og landsholdet vandt kampen 6-1. Omkring 8.000 tilskuere var mødt frem. Og vejret i Aarhus så godt ud. Vi skal høre, om det er det, vi kan vente de næste par dage, Søren Jacobsen. Ja, nogenlunde i samme genre i hvert fald. Vi ser i øjeblikket her på nogle skyer, der falder sammen her i løbet af natten. Mens der er flere herude, de er lavere liggende, nærmest tågeskyer, og de er på vej ind mod Nordvestjylland. Så derfor ser det ud til, at vi i aften og nat får klart vejr i hele landet på nær langs Vestjyllands kyst, hvor der nok kommer nogle tåge, og det kan også godt blive til nogle lave skyer i løbet af natten her i Nord- og Nordjylland. 5-10 grader, og der er ikke så meget vind, som vi kan se her. En ret svag vind fra en vestlig retning. Angående vejret i morgen, så lad os lige se på et lidt mere omfangsrigt satellitbillede her, som afslører, at der er langt til de nærmeste vejrsystemer en koldfront, som er på vej ind over Mellemskandinavien. Den kommer ikke herned. Det er fortsat højtrykket her, der kommer til at dominere vejret. Så i løbet af morgen, så forventer jeg faktisk, at vi også får en hel del solskin. Det bliver mest i de østlige egne og de sydlige egne. Det kan godt knibe lidt i en del af dagen, i hvert fald her i Nord- og Vestjylland, og der bliver temperaturen næppe mere end omkring de 15 grader. Men ellers ser op til omkring en 20 grader, hvor det bliver varmest i løbet af i morgen. Og godt nyt er der også til pollenallergikerne, fordi tallene er lave i øjeblikket. København og Viborg, Birk 8 og græs 1-4, og el der, den er lidt ude af sæsonen i øjeblikket, men de er i hvert fald lave. Vi forventer også i morgen en prognose her med lave værdier for de her pollental. Vi er midt imellem birk- og græssæsonen i øjeblikket. Skal de så større tal, ja, skal de nok tælle soltimer her de nærmeste dage her, onsdag til lørdag. En hel del af dem er op omkring 20 grader. Hen omkring søndag, så er der lige et enkelt frontsystem, der truer med lidt regn og lidt byer og lidt faldende temperaturer. Og med det er vi nået til profilen Kurt Strand og Gigamanden.